Men man kan jo ikke andet end se glad ud, for det var en fantastisk forestilling. Jeg har tårnhøje forventninger, fordi de er så skide gode alle sammen, så jeg glæder mig bare. Dam, da, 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 dam. Al den musik er så stemningsfyldt og så magisk. Ja, det er ganske vist, og jeg græder altid, når jeg hører den. Alt, hvad der starter med stort D og slutter med isnit, så jeg glæder mig til at se forestillingen. Så gode stemmer, og flotte kostymer, og sjovt er det også, ikke? Sjovt, ja. Vidunderlig musik. Jeg kan ikke lade mig sådan hele tiden at glæde mig til det, der kommer. Det der med, at man kan pludselig skifte rummet på et sekund, det er bare fascinerende. Altså. Jeg synes, det er vildt godt lavet. Altså. En utrolig flot scenografi. Jeg synes, det er storslået. Over alle forventninger, ja. Det er sindssygt flot. Man skal gå ind og se den, hvis man har lyst til det store musical-sus. Hvis der er et ord, jeg sådan skulle bruge til at beskrive det, så tror jeg vil sige magisk. Meget glade, svedige, trætte. Alt er godt. 6 stjerner herfra. Og kom ind og se det, for det er skide sjovt.